Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. I denne her video har jeg tænkt mig, at vi skulle kigge lidt på nogle tips til, hvordan man kan finde de bedste og billigste flybilletter. Jeg synes ofte, det er svært at finde nogle konkrete tips til, når man kigger rundt omkring på nettet, til hvordan man kan finde billige flybilletter. Og oftest dem, der udbyder dem, det er ofte rejseselskaber selv, eller flyselskaber, som har en eller anden agenda med, at man skal gå ind og købe billetterne på deres side. Så jeg tænkte, jeg vil lave en video, hvor jeg deler ud af min personlige erfaring og mine egne undersøgelser. Jeg er selv en garvet flyrejseentusiast. Jeg har sat mig ind i et fly over 100 gange. Jeg har rejst i over 30 forskellige lande og benyttet mig et hav af forskellige flyselskaber. Så jeg tænkte på, at det er rigtig sjovt at så lave den her video med, hvor jeg ligesom kommer ind med nogle af de tips og tricks, som jeg har brugt gennem tiden, for på den måde at kunne finde de billigste flybilletter. Til jer, der ikke har været på min kanal før, så hedder jeg også som sagt Christian, og jeg laver videoer med henblik på investering, privatøkonomi og livsstil. Hvis det er noget, du synes er interessant, så overvej at abonnere på den her kanal. Og med det sagt, lad os komme i gang med de 10 tips til, hvordan du kan finde de billigste flybilletter. Tip nummer 1. Benyt billetsøgningsportaler. Rigtig mange har erfaring med billetsøgningsportaler, men der er også en del, som stadigvæk ikke helt ved, hvordan det fungerer, og derfor vil jeg lige hurtigt komme ind på, hvad det er. Billetsøgningsportaler, det er firmaer som Skyscanner eller Momondo, hvor du kan gå ind og så søge på det sted, du godt kunne tænke dig at rejse hen, og hvor du rejser fra. Så lad os sige, at du for eksempel gerne kunne tænke dig at tage en tur til New York en uges tid, jamen så går du bare ind, og så søger du fra, hvis du rejser fra Københavns Lufthavn, så skriver du i afrejsefeltet Københavns Lufthavn, og du skriver i ankomstfeltet New York, og så vælger du de datoer, hvor du kunne tænke dig at rejse. Og når du så trykker søg, så vil der så komme en liste frem med alle de muligheder, du har for at købe billetter. Så kan du så rangere de resultater, der kommer frem efter, hvad for nogen, der er billigst, eller hvad for nogen, der er hurtigst, alt efter, hvad du har lyst til. Du vil også ofte på de her sider opleve, at den samme billet for den samme rute bliver udbudt af flere forskellige selskaber. Og der kan stadig være forskellige priser. Og det er fordi, at rigtig mange selskaber, det er ikke både flyselskabet selv, men også tredjeparter, som går ind og så sælger billetter på de her ruter. Så du vil sagtens godt kunne opleve, at præcis samme fly, der flyver fra København til New York, en given dato på et givet tidspunkt, jamen den billet, den bliver solgt af flere forskellige selskaber. Men det er jo så kun godt for dig som bruger, fordi så kan du gå ind og vælge den billigste af dem. Og hvis man kan være lidt bange for, hvorfor er det så billigt, jamen så er der også heldigvis ved alle firmaer, der udbyder den, jamen så kan du gå ind og læse deres anmeldelser. Men normalt set så har jeg god erfaring med at benytte de her tredjepartsselskaber, som også udsteder billetterne. Når det så er sagt, hvis man så har fundet en billig billet inde på enten Momondo eller Skyscanner, så anbefaler jeg, at man lige går ind og kigger på det flyselskabs hjemmeside, som man flyver med, for lige at se, om man kan købe billetten billigere inde på flyselskabets hjemmeside. Nogle gange kan man, nogle gange kan man ikke. Tip nummer 2. Køb aldrig gennem et rejseselskab. Rejseselskaber, det er jo nogen, der både sælger rejser, altså hvis du skal på en sommerferie til Spanien eller Italien, det kan også sagtens være, hvis du skal til USA, eller om du skal til Japan eller Kina, jamen så kan du gå ind på rejseselskaberne, og så vil de gøre det hele for dig, som det jo så fint hedder. Rejseselskaberne, udover at de også sælger de her pakkerejser, jamen så sælger de også bare flybilletterne i sig selv. Så det vil sige, at du kan gå ind på for eksempel Spis hjemmeside, så kan du gå ind og bare købe en flybillet fra Danmark til Spanien, eller fra Danmark til USA, eller hvad du vil, og så vil du så kunne købe billetten gennem dem. Men alle de gange, jeg har undersøgt de her ting, det har aldrig nogensinde været billigere. Det er meget billigere, hvis du selv går ind på Momondo eller Skyscanner, og så går ind og så køber billetten selv. De har så også nogle gange det her, der hedder afbudsrejser inde på rejseselskabernes hjemmeside, hvor du kan købe en billig flybillet, som de kalder det, fordi det er en afbudsrejse, eller det er lige op til. Men igen, det er et rent salgstrik. Jeg har aldrig nogensinde oplevet, at de flybilletter, der sælges på rejseselskabernes hjemmesider, at de rent faktisk er billigere, end hvis du bare går ind og køber billetten selv gennem flyselskabet eller gennem en tredje part. Afbudsrejserne, det er et levn fra før internettets tid. Der er ikke noget, der reelt hedder afbudsrejser mere. Det er et smart salgstrik for at få folk til at tro, at de sparer nogle penge ved at købe den her afbudsrejse. Men altså, alle de undersøgelser, jeg har lavet, der viser det sig, at det er billigere selv at gå ind og så købe den her billet. Også selvom det kun er 3 dage før, du skal afrejse for eksempel, så er det stadig billigere at gå ind og købe billetten selv hos flyselskabet selv. Tip nummer 3. Køb aldrig flexbillet. Flexbillet, det er noget, som rigtig mange af de her tredjepartsselskaber, som jeg snakker lidt om, sælger, når du går ind og køber din flybillet. Det kan også hedde noget som en regulærbar billet eller changeable billet, eller der er lidt forskellige ord, som de bruger for det her. Det flexbilletten gør, det er, at du kan få lov til at ombytte din billet, og hvis prisen på billetten er højere på den dag, du vil købe, eller du vil skifte til, jamen så betaler du kun mere prisen. Og det lyder jo egentlig fair nok, okay, jeg vil gerne skifte en dag, og den her dag, der koster billetten kun 200 kroner mere, så skal jeg kun betale 200 kroner mere, ikke? Nej, fordi sådan fungerer det ikke. Når du først har købt den her flexbillet, og du gerne vil ændre din dag, og så kontakter du selskabet, og så siger de så, ah, desværre, vi har ingen billetter på den her dag. Eller også vil de sige, at vi har billetter på den her dag, men på den her dag, der er de væsentligt dyrere.
og så skal du måske betale 3.000 kroner for at få ændret din afrejsedag en dag frem eller to dage frem. Og så kan man komme med argumentet, jamen jeg har lige gået ind på Momondo, jeg har lige gået ind på Skyscanner, jeg har lige gået ind på flyselskabets side, jeg kan se det er samme pris, eller det er måske godt 100 kroners forskel. Og så vil den der ekspedient sige, jamen i vores system, der koster billetten meget mere, det kan vi ikke lige forklare. Jeg har selv prøvet en gang at købe sådan en flexbillet, og så var jeg inde og tjekke på den dag, jeg gerne ville skifte til. Det var en samme pris inde på Momondo og Skyscanner, så jeg tænkte, der er jo ikke noget problem, jeg købte den her flexbillet, men for så at vide, jamen, de har ikke flere billetter på samme dag, og... men jeg kan skifte til ugen efter, og så skal jeg kun give 3.000 kroner mere for at få flyttet til den dag, og så er jeg sådan lidt helt, wow, jamen, der er der masser af billetter, jeg kan se, der er en masse selskaber, der sælger de her billetter stadigvæk til samme pris. Jamen, det kan de ikke se i deres system, fordi de har ikke adgang til de billetter, eller det er ikke nogen billetter, det er ikke den samme type billet, eller der er rigtig mange undskyldninger, de kan komme op med. Så flexbillet, aldrig køb det. Men hvad gør man så, hvis man så egentlig rent faktisk skal have ændret sin billet? Og hvis det ikke er noget, der er dækket af din rejseforsikring, jamen så det du gør, det er, at du kontakter det flyselskab, som du skal flyve med. Og så siger du, jamen jeg vil gerne flytte til den og den dag, så skal du selvfølgelig betale et gebyr, og det kan godt være lidt halvdyrt. Men det er stadig billigere, end at købe den her flexbillet for så at skulle give endnu flere penge senere hen. Tip nummer 4. Bestil 14-2 måneder før. Min erfaring er, at når du skal bestille flybilletter, så er den bedste tid at bestille på, jamen det er op til cirka 2 uger før du vil afrejse, og tidligst 2 måneder før. Man har ofte hørt den her sætning med, at hvis du ved, hvornår du skal rejse, så bestil så tidligt som muligt. Men igen, det tror jeg, det er et rent salgstrik for mange af de her selskaber, for ligesom at få dig til at købe deres billet så hurtigt som muligt. De erfaringer, jeg har gjort mig, det er, at hvis du fx vil prøve at købe en billet 6 måneder før du skal afsted, jamen så er den væsentligt dyrere, end hvis du bare venter 2 måneder før. Og grunden til det er, at der er rigtig mange selskaber, de begynder først at udstede de her billetter til ruteflyene en 2 måneder, måske 3 måneder før. Så det vil sige, at hvis du bestiller 6 måneder før, så er der væsentligt færre selskaber, der konkurrerer om at sælge dig billetterne, og det vil sige, at priserne stiger. Og så lever nogle af de her selskaber på, men de lever altså på folks frygt for, at billetterne bliver udsolgt. Og det er jo fordi, man måske sidder derhjemme med familien og tænker, ej, vi skal på ferie i år, og vi skal der og derhen. Ej, og man glæder sig virkelig, og man vil være helt sikker på at komme afsted. Så tænker man, så må jeg hellere bestille med det samme, så jeg er sikker på at komme afsted på den her ferie. Og det lever, den her frygt, den lever de her selskaber altså på. Du kan sagtens vente til en måned før, 2 uger før, med at bestille den her billet. Du skal nok komme afsted til din destination. Tip nummer 5 er at give den her video et like for at hjælpe med YouTubes algoritme. Ej, det er selvfølgelig for sjovt. Men giv videoen et like, hvis du kan lide den. Det hjælper min kanal rigtig meget. Tip nummer 5. Kontroller for events og helligdage. Mange er jo nok klar over, at når man bestiller flybilletter, så er de ofte dyre i skolernes ferie. Det er der ikke mange, der godt ved. Altså det her, hvis du skal afsted i juli måned eller i børnenes vinterferie, jamen så vil billetten oftest være dyrere. Specielt sådan noget som juli måned, der kan du oftest opleve, at priserne er dobbelt så høje, som hvis du bare rejser i september eller maj måned. Men en anden ting, der også er rigtig vigtigt og noget, som mange ikke er klar over, det er, at du også skal tjekke det land, du skal til, hvad der sker på de dage, hvor du flyver der til eller flyver derfra. Fordi hvis du for eksempel rejser afsted i maj måned og tænker, hov, der er ikke noget, det er uden for helligdagene, der sker ikke noget her, så rejser du til landet. Det land, du kommer til, så den uge, så har de måske ferie. Og det vil så sige, den returbillet, du skal have derfra, den er væsentligt dyrere, fordi der er rigtig mange i det land, som selv skal på ferie. Nogle eksempler kunne være, for eksempel i Japan, der har de i starten af maj måned noget, der hedder Golden Week, hvor en stor del af befolkningen har fri fra deres arbejde, og hvor rigtig mange af dem rejser ud. Så det vil så sige, at hvis du har en flybillet til Japan fra slutningen af april, og så tager hjem igen fra starten af maj, så vil den returbillet være væsentligt dyrere, og din samlede flypris vil være væsentligt højere, fordi man ikke lige har taget højde for, at der faktisk skete noget bestemt i det land, man rejste til. Nogle andre ting, det kan være sådan noget som Super Bowl over i USA eller den 4. juli. Hvis du nu for eksempel ikke lige har tænkt over det, og du så har en flybillet derovre på en af de dage, der er måske rigtig mange, der tager hjem til USA, som rejser, som bor udenfor, fordi de skal fejre det med familien eller lignende situationer. Så altid vær opmærksom på, hvad der sker i det land, du skal til, når du bestiller din flybillet, for det kan have en stor indvirkning på flybillettens pris. Tip nummer 6. Rens din browser. Brug incognito mode. Det her det er sådan en lidt et trick, som nogen også godt kender, og der er nogen, der stiller lidt spørgsmål til, om det egentlig er noget, der virker eller ej. Mine egne erfaringer er, at hvis du går ind og renser din browser for det, der hedder cookies, altså alle de her informationer, dine internetbrowser gemmer på, hvad du har søgt på tidligere hen, jamen så kan det godt have en indvirkning på flybillettens pris. Jeg har selv oplevet, at hvis jeg for eksempel går i det, der hedder incognito mode, altså der, hvor din computers browser ikke kan se, hvad du har søgt på før, jamen så vil prisen være lavere.
Det er oftest ikke meget, det drejer sig om. Det kan måske være en 100 kroner eller en 200 kroner. Men hvis man nu skal 4 eller 5 mennesker afsted, så er det jo alligevel en del penge, man skal spare. Som sagt, det er noget, jeg har oplevet selv. Så nogle gange, når jeg søger flybilletter, så søger jeg på mine browser, og så laver en incognito mode, og så kan jeg ofte se, at der faktisk er forskel i prisen, også selvom det er udgivet af det samme selskab. Så et trick er at prøve at gå i incognito mode på at rense sin browser for cookies. Noget andet, du kan gøre, det er eventuelt også kontakte en ven eller en familiemedlem, som sidder et andet sted i landet, og så få dem til at søge på den præcis samme rejse, for så at se, om der så er forskel i pris. Tip nummer 7. Rejs på en hverdag. Min erfaring er, at når du rejser på en hverdag, bestemt mandag til torsdag, så vil flypriserne oftest være lavere. Og det jo siger måske lidt sig selv, men der er jo rigtig mange, der måske tager afsted i weekenden, fordi det passer i forhold til deres arbejde. Så har man muligheden for at rejse på en hverdag, så er der oftest penge at spare. Nogle gange kan det være flere tusind kroner at spare på et rutefly, for eksempel til USA. Og udover at man sparer penge, så sparer du også tid. Den forskel, der er på at komme ind i Københavns Lufthavn på en tirsdag og så en lørdag, den er vildt stor. Altså en tirsdag, der har jeg tit oplevet, at fra jeg stiller mig ved check-in-skranken til jeg er i afgangshallen, der går der 10 minutter til et kvarter. Hvorimod hvis du kommer en lørdag, så er der fuldstændig sort af mennesker, og der er 30 minutters kø i security-checket, og det tager en time fra, at du stiller dig i kø ved skranken, til du er inde i afgangshallen. Så har man muligheden for det, så vil jeg altid anbefale, at man rejser på en hverdag. Mandag er faktisk også en dag, jeg prøver at undgå. Det har lidt noget at gøre med det her trafikflow, der er i Danmark med, at mandag det er den dag, hvor flest mennesker tager på arbejde, og det gør oftest, at der vil være større kø på motorvejen, og ofte større chance for uheld, som gør, at du kan komme for så sent til dit fly. Så tirsdag til torsdag er min absolut yndlingsdag at rejse på. Tip nummer 8. Køb din flybillet tirsdag til torsdag. Hvornår du køber din billet, det kan også have en indvirkning på prisen. Hvis du fx køber i weekenden eller på en mandag, så vil prisen oftest være dyrere, end hvis du går ind og køber den på en tirsdag til en torsdag. Og hvorfor er det så, at det er sådan? Jamen det har jo noget at gøre med, at når man har weekend, så er der flere, der har tid til at gå ind og kigge på flybilletter, og det ved selskaberne godt, så bliver prisen lige skruet en lille smule op. Mandag, det er lidt det samme prismæssigt som i weekenden. Og hvordan kan det så være? Jo, det har noget at gøre med, at man sidder og snakker med familien eller vennerne i weekenden og hygger sig. Og så skal man på arbejde mandag, og hvad er det første, man gør? Jo, det er, man begynder at kigge på flypriser for den rejse, man har snakket om, man gerne vil afsted til. Så skal du købe flybilletter, så vent lige til det bliver tirsdag til torsdag, så vil der mange gange være lidt at spare. Tip nummer 9. Køb aldrig pladsbillet. Det at købe pladsbillet, det er der absolut ingen grund til at gøre, når du køber din flybillet. Oftest, hvis du vil booke en plads før tid, altså når du for eksempel når du booker din billet, jamen så vil flyselskaberne oftest tage 100, måske 200 kroner for, at du kan få lov til at reservere et sæde. Og der her igen, der lever flyselskaberne eller det selskab, du kører hos, de lever lidt på den her frygt for, at folk er bange for, at de kan komme til at sidde sammen. Igen her, slå koldt vand i bådet, have is i maven, I skal nok komme til at sidde sammen. Det er sådan, med langt de fleste rutefly, der kan du 24 timer til 48 timer før, der kan du gå ind og lave det, der hedder online check-in, hvor du går ind på deres flyselskabet, der skal flyve din rutes hjemmeside, så skriver du dit bookingnummer, og så kan du få lov at check-in online. Og i den her proces, der kan du få lov at vælge sæde også, og det er ved de fleste ruteflyselskaber gratis. Lad os antage, at et givet flyselskab det åbner op for check-in 24 timer før, jamen, så sørg for at gøre det i løbet af de første par timer, så er du i hvert fald helt sikker på, at de nok skal komme til at sidde sammen. Lad være at bruge penge på pladsbillet før tid, og lad være med at spille penge på det. Det er der absolut ingen grund til. Tip nummer 10. Bliv bonusmedlem hos flyalliancerne. De fleste af de gængse flyselskaber er alle sammen medlem af en flyalliance. De tre store spillere på markedet det er SkyTeam, Oneworld og Star Alliance. Og i de her tre forskellige grupper, der hører der en masse række flyselskaber indenunder. Det vil så sige, at når du så køber en billet, og du har benytter dig af en af de her flyselskaber i den alliance, så samler du nogle point sammen, alt efter hvor langt du flyver. Flyver du en lang tur, får du mange point. Flyver du kort tur, så får du færre point. Og så hvis du flyver kun inden for det samme selskab, så er det sådan set lige meget, hvad for nogle af de forskellige flyselskaber, så længe det er inden for det samme selskab, så optjener du point samlet, og du kan benytte dem hos en af selskaberne inden for den samme alliance. Og hvad kan du så bruge de point på? Jo, du kan bruge dem på nedslag i din flybillet. Og det kan over tid være rigtig mange penge, du godt kan spare. Du kan også bruge dem på for eksempel sådan noget, som hvis du har wifi ombord, eller du skal have noget bestemt mad. Alle de her in-flight services, man kan benytte. Så det er en rigtig god idé, og det er gratis at oprette sig. Så lad os tage et eksempel, hvis du flyver med KLM, det hollandske selskab, så kan du gå ind på KLM's hjemmeside, og så oprette dig som bruger derinde. Og så alle de selskaber, som er med i den samme alliance som KLM,
jamen der kan du så gå ind og bruge point, og så sætte den på din konto der. Og så er det lige meget, om du så flyver med KLM, eller om du flyver med Air France, som de er i alliance med, så kan du stadig benytte point og hente point fra de to selskaber, fordi de er i den samme gruppe. Og med det sagt, det var det sidste, jeg havde for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, jeg kom med nogle gode tips, I kunne bruge til noget. Giv videoen et like, hvis du kunne lide den, og abonner på kanalen for fremtidig indhold. Til vi ses igen, kan I have det godt.